Ja, hallo, mit navn er Søren. Jeg vil bare godt vise mit minesystem i dag. Så det er lavet efter inspiration til Råbjerg Kalkmine. Så der er de her søjler, der støtter minegulvet, og så kører jeg bare igennem en lille linje, og så stabler man op og laver det med trapperne. Og så graver jeg nedad, og så er træet her lagt til, at man stadigvæk er i niveau med etagen. Så jeg er i gang med at grave alt det her væk, for at komme over til grotten på den anden side. Når jeg engang imellem graver efter ressourcer, så bruger jeg den her metode, hvor jeg har hver anden række graver jeg efter diamanter hver sin vej. Indtil jeg når grotten på den anden side, som jeg ved hvor er. Så her lige igennem, og enten så stod jeg over på den side, så jeg ved hvad der er her, så jeg tjekker næste lag her og her, og så igen her, og så her, og det reducerer mig for en del ekstra gravearbejde. Ja. Og det var egentlig bare det, jeg ville vise i dag. Så